Jeg sætter plasmaen ind. Jeg køber en dagger. Jeg har glemt at starte tiden. Det er mig. Jeg har min tid, jeg har min tid. Hvad er det så nu, vi skal? Så er det gold box her. Okay, prøv det ind der. Go show yourself. Hørte du det? Den er hen ved trappen. Den anden trappe. Go show yourself. Jeg henter en mere. Det er ikke sædet bare. Det er godt med dig. Go show yourself. Show yourself. Kom nu. Ja. Så det cross, maybe. Oj, Ouija board. Side to side. Så er den senior, senior, senior. Cross, salt, incense, fire salt. Jeg har crosset. Hvor mange folk er her på trappen? Fuck. Show yourself. Nej. Ja. Kom der, kom der, kom der, kom der. Please, han er rigtig. Kom nu, incense, kom nu. Nej. Ser tiden? 22. Ja, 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 nej! Hvor er den? Hvor er catcheren? Hvor? Jeg har catcheren. Det, jeg ved ikke, hvor den er. Hvad? Her, her, trammen, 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 trammen. Nej, jeg er død. Skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig. Nej, Victor. Jeg f***er den. 243, det er lige personal. Åh, oh, let's go. Ah, vi har gjort det hurtigt.